jeg ikke. Så jeg tror, du ikke har den rigtige. Dejligt, der er damage med igen, sådan der. Last kill i min allerførste match. Let's go, baby! Yeah! Damn, son! Damn! Og ikke en eneste af dem, selvfølgelig. Syv kills. Og 11 døde, tror jeg, det var, der stod. Jeg nåede ikke lige at læse det, fordi jeg lige skulle tjekke kommentarerne. What? Okay. Så nu kan jeg gå ind her. Og tage refleks. Og intet andet, hvad var det, jeg heller ikke noget der. Hvad var det så, jeg kunne? Okay. Hunted, okay. Det var en af de første baner, vi faktisk så. Den ser meget god ud. Så kan man så unlock dem her i de leveler der. Fedt nok egentlig. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at være Black Ops? Og hvorfor har de alle sammen fusion pools? Hvad er der så godt ved fusion pools? Fuck. Der er sikkert et eller andet total OP ved de der fusion pools. Prophet ready to move out. Roger, Prophet. I gotcha. CDP, you have a green light. Og hvad mit glitch, det tager så også sig selv op. Sindssygt nok. Wow. Jeg prøver at finde ud af, for jeg er faktisk ikke sikker på, hvordan man wallrunner. Jeg gjorde det bare lige før. Sindssygt nok. Jeg ikke har mødt en af dem endnu. Wow. Eller, jeg har mødt dem, men jeg har ikke dræbt nogen endnu. Glitch available. Okay. Assist. Okay. Wow. Hvorfor fik jeg godt assist på den der? Selvfølgelig skulle jeg lige have brugt glitch. Jeg skal blive bedre. Jeg skal virkelig blive bedre til at bruge det der glitch. Jeg glemmer helt, jeg har det nemlig. Glitch complete.
Wow, selvom at jeg vidste, de var der, så... Hostile UAV above. Hvorfor tog jeg min pistol frem? Hvad prøvede jeg på der? Hvis jeg, helt seriøst, jeg brugte faktisk glitchen der, da jeg blev ramt. Bagfra. Bag fucking fra. Selvfølgelig. Ja, jeg nåede at få hende. Be advised. Hostile UAV incoming. Old State Archive. Wow. Hvad brugte han? Eller hun? Wow, sindssygt. Hostile UAV above. World's Og bagfra. Ah! Be advised. Hostile UAV incoming. Wow. spot a new. Goddammit. 4 kills, 14 døde. Fuck, det er dårligt af mig. Oh my god, jeg er irriteret lige nu. Fordi jeg kom virkelig sent ind på betaen. Som du højst sandsynligt har lagt mærke til, når streamen først kom nu. Glitch powered up. Hostile Hellstorm overhead. Checking time delta. Dammit. Men i det mindste så brugte jeg det da rigtig tid. Jeg fik bare ikke rigtig noget ud af det. Overwatch KIA. Og sindssygt tekstatur. Jeg skulle bare sigte. Det er det der er over mig. Jeg har brug for at sigte, ellers så rammer jeg intet. Eller nogensinde. Hostile UAV spotted. Wow, jeg så ham ikke. Det var et headshot, det der. Hoho. Wow. Hvordan var det der et headshot? Oh my god. World State Archive. Simulation restored. Wow. Fuck, vi taber. Hostile UAV above. Fuck.
ved de, jeg er der? Prøv sådan der. Hvordan ved de sådan noget? Oh my god. Hostile Hellstorm inbound. Wow. Okay, nu prøver jeg lige noget. Motherfuckers. Bridge powered up. Letting down the back. Enemy down. Okay, jeg skal lige have sat ned for. Wow. Advised. Hostile UAV incoming. Og der kunne jeg ikke engang bruge glitch, så det var faktisk meget godt, at jeg ikke brugte den der. Perfecto. Wow. We're out of time. Don't draw backwards for what I just saw. That's a hard fail. Det kunne have været sindssygt, hvis jeg havde fået et granatkill der. Lad mig se. De havde alle sammen det der sjove våben der. Ja, det er så godt. Wow. Virkelig. 3 personer? Eller 2 personer? Det er ikke godt det der. Quick draw, ja. Okay. Det er godt nok, Ved du, jeg gør det sgu bare nu. Vi skal prøve. Hvordan penshopper man? Rename, copy, default. Hvordan penshopper man? I wanna make a pay job. Oh. Ah, sejt. Jeg prøver på ark. Create new one. Okay.